For noget tid siden, så var jeg helt fucked, du ved, økonomisk det her. Fordi jeg var en narrøv, der bare ville lave stand-up. Og så ringede min bankdame der, og jeg havde sådan grineren snak. Det stak helt af. Jeg var bare lidt flabet, fordi jeg vidste godt, det var noget lort. Jeg skulle bare lige have noget tid, fordi jeg havde fået arbejde og sådan noget. Slap af. Men så tænkte jeg bare efter, at jeg lagde på sådan, og det bliver en grineren bid sådan i morgen. Og jeg skulle ud i aften, fedt. Jeg gik ud på scenen og fortalte den, og sådan, det var ret sjovt. Ja. Bum. Ja, ja, men det er jo det. Altså, så kommer du ud med det, og, ja, og så får du en forløsning med det. Ja, jeg fik lavet hendes karakter helt væk og sådan noget der. Og det var mig, der var manden. Vil du fortælle os, hvordan du lavede karakteren? Nej, det var bare hendes dumme spørgsmål. Ja. Ja. Er du i minus? Ja, okay. Det kan jeg godt se, jeg er jo fucking... Ja, altså, ja, det ved jeg godt. Ringer du bare rundt? Det er også fredag, siger jeg så. Skal vi bare fortælle hinanden lidt? Så siger hun, kan du ikke rykke lidt rundt på din konto? Altså, sådan, altså... Kan du ikke se alle mine kontoer? Så siger hun, jo. Hvad fuck er problemet så? Siger, jamen, så ved du nok, at det kan jeg ikke. Så siger hun, ja. Siger, ja. Hvad gør vi så? Så siger hun, kan du ikke låne din familie? Sagde hun det? Sagde din bankdame det? Ja. Ej. Og så var sådan, det gider jeg ikke. Jeg har et job, slap af. Vi ses. Ej, det er din. Jeg trænede. Jeg havde styr på du det. Du trænede. Jeg havde en masse penge i kontanter og sådan noget. Jeg havde styr på det hele. Det var et taktisk overtræk. You know, alt var planlagt. Jamen, det var det. Det var okay. Taktisk overtræk. Okay. Jeg forstår ikke penge så godt. Det gør jeg tydeligvis heller ikke.